Hej. Godmorgen. Hej. En, to, tre. Mr. 305 checking in for the remix. Yeah, you know that 75 Street Brazil. Well, this year's gonna be called Gaiocho. Que hola gata, que hola omega. And this how we gonna do it. Dale. One, two, three, four. Uno, dos, tres. I know you want me. You know I want ya. I know you want me. You know I want ya. I know you want me. You know I want ya. I know you want me. You know I want ya. One, two, three, four. Uno, dos, tres, cuatro. Rumba, sí. Ella quiere su rumba. ¿Cómo? Rumba, sí. Ella quiere su rumba. ¿Cómo? Si es verdad que tú eres guapa, yo te voy a poner gozar. Tú tienes la boca grande, dale, ponte a jugar. Det er ondt i hænderne. Hænder. Check the booty. Okay. Ski. These are the two nicest people in the world. Eureka! Hej. Han er skabt ud. Dude! Awesome, dude. Var det også den der, du filmede med i går? Ja. Yeah. Sygt. Ja, det er mega nice. Det er mega kvalig. Lad os gå udenfor til de andre dudes. De smukke piger bor der, hvor der... Hej. Check the booty. Okay. Check the booty. Hej. Check. En, to, tre. Ja, det er det, der sker. Det er bare totalt rap. Det er faktisk... Det er faktisk ude mig. Prøv lige at gøre. Ja. Er jeg krav? Nej, du skal sådan her... Lige på! Hvad hedder det, Anna? Du skal altså lige have en film af Yngve, hvor han gør det der. Ah! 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 Så fortæl lige, at
det er en fornyet version. Ja, det er sådan en fornyet version, sådan en street version, tror jeg det hedder. Nu der er meget meget fornyet. Yes. Kom med at være lidt fly. Søndag aften, der pumpede Yngve og Stig. Ja. Og mandag morgen, der lysede de afsted. De kom nu fra Tough Guys, og de skulle møde her Torben. Yo, man! Hvad jo, man? Du skal ikke gå der og spille smartass. Du er der og smarter. Det er, du er næsten min familie. Mine. Jeg er min grøn. Jeg vil godt have din krip og din home, man. Ja, når de skal flyde med dit blod, man. Så plejede vi lige at have Torben, der er sådan, ja, mere eller mindre døde, ikke, kan man sige? Og så tog de sgu afsted til Torbens gård. Sådan med deres... Jamen, jeg skulle slå din far ihjel, hvis jeg vidste, du var så hot, Ben. Hvis jeg ikke ved, at du har slået min far ihjel, så bliver jeg altså mega ked af det. Og nu er jeg mega sød mod dig, så burde du også være sød mod mig. Jamen altså, jo måske. Ja, det er svært for at gøre. Kom ind i min bil, så cruiser vi. Men du har ikke noget gummi. Så ved vi lykkes til at stas inde, eller hvad det må lave. Okay, too much of the good stuff. Yeah.